Hej, jeg hedder Kim Hjerrild og er medlem af bestyrelsen i en organisation, der hedder Nordic Bildung, som vi bor i København, men vi arbejder på nordisk niveau og egentlig også på europæisk og globalt niveau for at fremme de tanker om education for life, om dannelse og bildning for demokrati og for frihed. Jamen, modstandskraft er utrolig vigtigt. Resiliens er et mere og mere vigtigt begreb. Vi lever jo i usikre tider. Vi lever i en situation, hvor den gamle verdensorden, hvor USA ligesom var den førende magt, der sikrede vestlige demokratier, inklusive de nordiske demokratier militært, at den situation kan vi slet ikke være sikre på i fremtiden. Og vi har et Rusland, som vi ikke rigtig er trygge ved. Så det er oplagt, at vi lige nu er i en situation, hvor vi er nødt til at opruste militært, og vi er også nødt til at forberede vores befolkninger på at være resiliente i forhold til fysisk beskyttelse, sikkerhed, forsyninger osv. Men folkeoplysningen bliver i den her situation ekstra vigtig, for hvad er det egentlig, vi beskytter os fysisk for at sikre? Det er jo den kultur, den tradition for frihed og demokrati, som er Norden, og som vi værdsætter højt, og som i øvrigt på mange måder også er det, der adskiller os fra så mange andre steder i verden. At vi har skabt samfund med et højt niveau af tillid, demokrati og frihed og rummelighed. Så det er de værdier, vi skal beskytte, og i tider, hvor der er pres på økonomi, og vi skal militarisere os, der er det rigtig vigtigt, at vi afbalancerer det med at tale sammen om, hvad er det så, vi beskytter og skal beskytte, og måske endda også styrke i de her usikre tider. Jeg tror, mange af os, og det gør jeg i hvert fald, tænker, at den bedste måde at håndtere de her meget tydelige trusler, og jeg kan også tale klimakrisen, og kæmpe stor risiko for, at der er økosystemer, der braser sammen, det er vi jo nødt til at handle på, og samtidig er vi lige nu i en situation, hvor vi kan føle os magtesløse, og det skaber angst. Det er der ingen tvivl om, at det gør. Rigtig mange, både unge og voksne, har faktisk et stigende niveau af frygt for fremtiden i sig. Men den bedste måde at håndtere det på, efter min mening, og det synes jeg er helt kernen af også den historiske erfaring med folkeoplysning og nordisk dannelse, det er at handle. At gå sammen om at tale om, hvad det er, der er ved at ske. Gå sammen om at prøve at forstå, hvad det er for nogle kræfter. Og gå sammen om at handle og gennem fælles praktiske handlinger skabe resiliens. Og en lille tro på, eller en stor tro på, en voksende tro på, at der er håb for, at vi kan handle os igennem det her og komme ud på den anden side.